Jeg hedder Brian. Jeg er 37 år gammel. Jeg kommer oprindeligt fra Fyn. Har arbejdet med salg inden for fitness i 13 år nu. Og sidder som salgsansvarlig på Sjælland. Min mest specielle Matrix-oplevelse indtil videre var nok, da jeg startede Matrix, og vi tog på Fibromessen første gang. Fibromessen er verdens største fitnessmesse, og der blev jeg bare ufattelig overrasket over, hvor kæmpe stor Matrix bare er. Med den største stand og den solide og kæmpestore opbakning, vi fik fra vores kunder, og som jeg også fik fra alle mine kunder fra mit tidligere job i fitnessbranchen, var super, super fedt. Det, jeg er mest stolt af, det er sgu nok mig selv. Det er nok, hvor jeg er i dag. Den balance, jeg har i mit liv, er nok det, jeg er mest stolt af. Jeg føler, at jeg er det helt rigtige sted. Jeg har de rigtige mennesker omkring mig. Jeg har det rigtige job. Det tror jeg, det er mest stolt af. Jeg tror, at det kommer bag på folk, at jeg godt kan være lidt flabet og lidt kæk engang. Den bedste måde, jeg slapper af på, det er... Det lyder sgu så originalt, men det er sgu nok bare sofaen med et dejligt glas rødvin og en god film. Jeg elsker at arbejde med salg, fordi at specielt i den her branche her, der synes jeg, det er super fedt at møde en kunde, som har en drøm om et projekt, og hjælpe den her kunde her med for det første at lave et færdigt resultat, men også oplevelsen efterfølgende og besøge den kunde her, hvordan kan vi i fællesskab gøre hans eller hendes forretning bedre. Og er helt klart det, der driver mig. Absolut.